Vi tager sgu en hyrevogn på Skagen i morgen, Fritz. Ja. Vi har det dejligt. Du er så sød. Ja, men du skulle sødere. Jeg holder så meget af dig. Men sig mig engang, synes du ikke, at der mangler lidt stemning? Altså, vi skal jo fejre en fødselsdag, lidt festlig musik, eller... Jo, du har ganske ret, Fritz. Men der er jo band dernede. Hør, kan I ikke spille et nummer, hva'? Ja, jamen det lyder da dejligt. Man skal have karakter.
Carlet, er det et fransk natklubsangerinde, eller? Ja. Nej, det er ganske forkert. Det er comedy. Det er comedy. Det er gas. Ja, det var ganske morsomt. Men synes du ikke, det lød meget godt? Det var jo lærerbandet. Gud, var det lærerne? Er det rigtigt? Jeg forstår sgu bare ikke, at de gider undervise, hvis de kan spille sådan, forstår du, Sydpå? De vil nok hellere have tidligt fri i stedet. Nej, har du set Irene? Hej Irene, hvor ser du dejligt ud. Hvem er den unge mand, hun er sammen med? Jamen, det der er hendes søn, kære Friis. Gud, nej, jeg troede, det var at hun havde skiftet til en ung model. Tror du ikke, Børge kan det endnu? Ja, måske. Og har du set alle de dejlige og søde og lækre damer derude? Ja, de er sgu så dejlige og smukke alle sammen. Så festlige. Ja, livet er sgu herligt. Og dejligt. Ja, skål, søde Friis. Skål. God aften. Hvem var denne elegante kvinde? Jamen, det var da skolens rektor, søde Friis. Gud, nej, hvor morsomt. Ja, det er ganske morsomt. Hun vil vist sige noget. Det vil hun nemlig meget gerne. Jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til skolens fødselsdagsfest, hvor vi også fejrer den ansigtsløftning, som vores Fritz og Paul lige her har talt om. Skolen har nemlig gennem det sidste godt halve års tid været igennem en gennemgribende og vellykket fornyelsesproces, så alt ser næsten nyt ud. Det håber jeg, at I forældre vil lægge mærke til i løbet af aftenen. Eleverne har, om ikke vendt sig til det, så ved I jo i hvert fald, at det ser sådan ud. Jeg vil også bede især forældrene huske, at festen ikke slutter efter spisning. Der er arrangeret forskellige steder, hvor man kan gå hen, alt efter lyst. Der er nede i 3.G-kantinen, er der big band og bar og dans. Nede i kantinen i kælderen er der caféstemning, der kan man drikke kaffe og også andet. Og her i festsalen er der også dans, som der plejer at være til elevfester. Så man kan gå hen, hvor man lyster, og man må også godt gå fra det ene sted til det andet sted, så man oplever hele festen. Jeg ved, at festudvalget, der har stået på festen, tak for det, har gjort sig rigtig stor umage for, at der skulle være noget for alle. Så rigtig hjertelig velkommen endnu en gang, og rigtig god fest. Vi kunne finde et bar, om det ville skulle være. Ja, jeg synes faktisk, jeg er mere tørstig end sult. Ja, vi skal da huske sig. Kom nu her, søde. Ja, jeg synes, det er Skal du bare